Godmorgen, Kodas medarbejdere. Mit navn det er Jakob Søndergaard, og I kommer til at se meget mere til mig under jeres sundhedsuge, som snart står for døren. Det, som jeg kommer til at levere til jer, det er alt en masse spændende viden omkring, hvordan man optimerer sin træning, sin ernæring, hvis man har smerte, hvordan man slipper af med den, og simpelthen også, hvordan man, hvis man simpelthen er i den kategori, hvor man føler sig stresset og overvældet, hvad er det for nogle små, simple teknikker, man kan lave dagligt, eller når man har energien til det, som gør, at man simpelthen kan få bugt med den her stress. Temaet er jo hurtigere, højere, stærkere, jeres olympiske tema, og det er også det, som jeg hele tiden kommer til at gå efter under den her uge. På selve sundhedsugen, der kommer jeg til at holde et opsamlingsforedrag, der summerer op på alt, hvad vi har lavet op til. Ja, du hørte rigtigt. For vi kommer til at lave en masse ting op til det her foredrag. Inden sundhedsugen, faktisk op til 3 uger før, der bliver jeg delt ind i 4 forskellige grupper. Og den ene gruppe, det er træning, det er ernæring, det er smerte og det er stress. Og I får simpelthen lov til selv at vælge ind på, hvilken gruppe I har lyst til at være med i. Det vi kommer til at gøre 3 uger før sundhedsugen er 3 workshops af 20 minutters varighed. Der kommer jeg til at mødes med mig og få nogle simple teknikker, som I vil kunne arbejde med i løbet af de her 3 uger op til. Hele formålet med det her, det er simpelthen, at I kommer til at få noget hands-on erfaring med nogle simple ting. Og det kunne fx rent træningsmæssigt er det nogle simple teknikker, der gør, at I vil kunne træne 3 gange 20 minutter om ugen og få det samme udbytte, som man normalt vil gøre ved 3 gange en time. Så jeg giver jer de her små smutveje, og det er de smutveje, som man skal bruge, hvis det er, at man vil være hurtigere, stærkere, smidigere, slippe af med smerte, sove bedre. Og det her med søvn, søvn er jo faktisk en af de mest essentielle ting i forhold til at få resultater. Har du nogensinde tænkt over, at grunden til, at du har svært ved at holde fast i den ernæring, som du prøver på at implementere, for eksempel spise flere grøntsager, eller det ene eller andet eller tredje, det faktisk skyldes, at din søvn højst sandsynligt ikke er optimal. Det er meget muligt, at du falder i søvn med det samme, når du vågner, eller når du går i seng om aftenen. Men det at falde lynhurtigt i søvn, og have en god søvn, er ikke det samme. Til at starte med, der kommer jeg rent faktisk til at holde et hovedforedrag, som handler om søvn og forandringsparathed. Og grunden til, at vi har forandringsparathed med os, det er, at vi ved alle sammen, at gode råd virker ikke. Så faktisk 4 uger før, der holder vi et hovedforedrag, hvor jeg gerne vil se dig. For der kommer jeg til at introducere alle de her temaer, som hedder træning, ernæring, smerte og stress. Kom til at få små teasers til hver af dem. Men hovedformålet er, at vi skal få styr på din søvn og gøre dig parat til at rykke. Det som du også skal forstå, det er, at du kan kun være med i en af grupperne. Og det er faktisk med vilje, at du kun kan være med i en af grupperne. Al forskning, der handler om forandring, det siger, at hvis man prøver på at ændre mere end én ting ad gangen, så fejler man i 93% af tilfældene. Så du får kun lov til at være med på en af tingene. Det er ikke det samme, som du ikke kommer til at få viden fra alle de andre, der har deltaget. Men det kommer jeg først til at præsentere i det sidste foredrag, der ligger i sundhedsugen. Jeg håber virkelig på at komme til at se dig. Jeg kommer til at håbe på, at jeg kommer til at inspirere dig og give dig gode tips og tricks, som du kan implementere direkte i din hverdag, uden at det skal føles som en masse ekstra ting, du skal til at gøre. Det her, det er low effort, high impact. Tak fordi du har set med. Og nu vil jeg selv have en dukker. Det er jo morgen. Solen skinner. Vi ses.